you ever wondered what might have been? Would things be different if you caught the train instead of missing it? Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i thrilleren Detour fra 2016. May I ask you something? If you could stop time, cut yourself in half. On one side he goes off, he kills this pussy hound. The other side, he stays at home. Don't know nothing about it. When it's over, the two sides, they don't speak shit. They don't even know what the other one's done. You live your life, clean hands. Would you do it? Yes. That sort of thing can be had, brother. How much? I mean, you know, hypothetically speaking, how much would something like that cost? Hypothetically speaking, 20 grand. Jeg bliver nødt til at starte med lidt brok, fordi here we go again. Her er endnu en af de der forbandede film, der har en titel, som er brugt sådan cirka 20 gange før. Detour. Altså, come on, dreng. Jeg troede, vi var enige om at droppe det der med den slags titler der, der bare bliver brugt igen og igen. Det er jo fuldstændig umuligt at søge frem på noget som helst. Altså, der er vitterligt 20 titler på IMDb, der hedder Detour. Well, her er så endnu en. Så vi må jo kaste os ud i det. Oh well, historien her i denne her udgave af Detour følger den unge jurastuderende Harper. Hans familieliv ligger sådan lidt i ruiner. Hans mor er i koma efter en alvorlig bilulykke, som hun måske aldrig vågner fra. Og derudover så er Harper overbevist om, at hans stedfar har en affære. Og så han ovenikøbet, altså Harper, pissesur over, at stedfaren åbenbart ikke gider at besøge moren, der ligger der på hospitalet i koma. Så det er ikke så godt. Han har det ikke så godt, den kære knæk der. Så han går ud og drikker sig fuld en aften. Og her møder han så fyren Johnny Ray. Og Johnny Ray virker som sådan en rigtig modbydelig gut. Er han narkohandler? Er han alfons? Er han bare sådan en almindelig forbryder? Han virker som bad news either way. Vi ved ikke rigtig, hvad han er, men det er ikke godt. Alligevel så ender ham, altså Johnny og Harper, med at falde i snak. Og for at gøre en lang historie kort, så ender Harper med at spørge Johnny om, hvor meget vil det egentlig koste sådan at ordne, air quotes, stedfaren der? Det er jo ikke så godt. Nå, men Johnny han kommer med en pris og et forslag til en plan, og vi kan rigtig finde ud af, hvor alvorligt vi skal tage det her setup her. Nå, næste morgen så vågner Harper op, og han er jo godt bagstiv, og så pludselig ringer det på døren. Og uden for døren der står Johnny Ray og hans kæreste luderen Cherry. Og Johnny han er klar til at udføre den der plan, som de aftalte aften før, og få de penge, som de også aftalte. så pludselig er det, at den kære Harper står med et valg. Skal han tage med Johnny til Las Vegas og dræbe sin stedfar, som er på forretningsrejse der? Eller skal han bare smække døren igen og så blive hjemme og løse sine familieproblemer på en anden måde? Well, Harper han gør begge dele. Fordi det her filmen deler sig i to. I den ene del, der følger vi Harper, Johnny og Cherry på en roadtrip til Las Vegas, hvor de altså skal slå stedfaren ihjel. Og i den anden del følger vi Harper, der bliver hjemme og i stedet for konfronterer stedfaren med ansigt til ansigt med sin mistanke. Men hvilket valg er det rigtige i den her situation? Og hvad er konsekvenserne ved de to enkelte valg der? Er det overhovedet muligt at træffe et valg, eller har skæbnen allerede bestemt udfaldet af ens liv, lige meget hvad man vælger at gøre? Ja, det er jo så spørgsmålet, som Detour her stiller. Eller er det nu også det? Ja, så har vi så kørt mystikken tilpas i stilling her.
for den her film. Før vi kaster os videre over Detour, så lad os lige tage et kig bag kameraet. Jeg må indrømme, jeg var lidt så chokeret, da jeg slog instruktøren op. Han hedder Christopher Smith, og det er jo fuldstændig ligegyldigt navn, man overhovedet ikke kan huske. Så det er ikke overraskende, at han har instrueret en hel række af film, som jeg udmærket godt kender, og også elsker nogle af dem. Han har for eksempel lavet 2004-thrilleren eller gyseren Creep, den med Franca Potente. Han har lavet Severance, den der teambuilding, retreat, thriller, gyser, splatter fra 2006. Han har lavet Triangle fra 2009, som var den der time loop film med Melissa George, der var fremragende. Så lavede han Black Death i 2010 med Eddie Redmayne, altså som foregik under i middelalderen med den sorte pest og sådan noget, så var super cool. Og så har han også lavet Get Santa. Så en meget alsidig herre, som jeg overhovedet ikke har noget forhold til. Jeg anede ikke, det var samme gut, der havde lavet alle de her film. Eller også havde jeg tjekket det og glemt det igen. Oh well. På rollelisten har vi Ty Sheridan som Harper, og det er ham, man måske kan huske som en af knægtene i Mud. Altså M.U.D. fra 2012, og så spiller han Scott Summers i X-Men Apocalypse, for eksempel. Så har vi Belle Powley som Cherry, luderen Cherry, og hende har vi haft fat i kassen før. Det er hende, der spiller hovedrollen i The Diary of a Teenage Girl. Hun er meget sød, lidt speciel. Så har vi Emery Cohen som Johnny Ray, og ham har man måske set i sådan en films, sådan en tv-serie som Smash, eller i The Gambler med Mark Wahlberg. Men jeg kunne simpelthen, der var et eller andet ved hans ansigt, det her ubarberede ansigt med og tatoveringerne på halsen og sådan noget. Der var et eller andet, der virkede bekendt, men jeg kunne ikke rigtig sætte fingeren på det. Nej, det tror pokker, fordi det er ham, der også er den helt vildt søde kæreste, Tony, i Brooklyn fra 2015. Og seriøst, prøv at se Brooklyn uden at blive forelsket i ham. Jeg tror ikke, det er muligt, lige meget hvad for en vej man svinger til. Han er simpelthen så charmerende i den film, og jeg kunne slet ikke danne forbindelse mellem den karakter, han spiller i den film, og så det her svin, han spiller i Detour. Men det han kan altså begge dele åbenbart. Videre på rollelisten har vi Stephen Moyer, som jo som stedfaren i filmen, og det er jo ham, de fleste nok kender fra True Blood. Og så har vi John Lynch som Frank, der er en gangster, som Johnny Ray kender. Og John Lynch, han er meget sjov i den her sammenhæng. Det var ham, man måske kender for sådan noget som Hardware, eller In the Name of the Father, eller Angel Baby. Og så er han rent faktisk også med i Sliding Doors, som jo altså deler lidt historie eller lidt koncept med den her film. Han er faktisk, John Lynch, en sympatisk herre normalt, men han er fuldstændig ukendelig som den her hardcore gangster, Frank, vi møder i Detour. We're gonna have to kill him and dump his body somewhere. Kill a fucking cop, are you crazy? Oh, what do you want to do, just let him go? Well, we're not gonna kill him. Oh, Jesus Christ. Feeling scared is normal, but don't be feeling bad for no cop. You seen how he was acting up. Some people deserve what they get. Well, there's gotta be another way. You don't have to kill him. Oh, I ain't gonna kill him. You are. What? I gotta know what side you're on. Now, I know that may seem tough, but as you get older, you realize that life isn't about the choice you make. It's the one you're given. You can't live in the past. Ain't that right, Cherry? I said, ain't that right, Cherry? Yeah, that's right, Johnny. Yeah, that's right. So the choice I'm giving you is kill the cop, then go to the bank and get my money, or go to the bank, get my money, and then, well, I think you got it. Detour er en lidt problematisk film, det vil jeg godt indrømme up front. Den forsøger nemlig at snyde os en lille smule med sin historie. Der er stor forskel på det, som filmen lader som om den er i starten, og så det viser sig til sidst, at den rent faktisk er. Filmen kræver også en god portion tålmodighed, og det kan være farligt nu om dagen. Det tror jeg, vi er bevidste om alle sammen. For det første, det her, det er ikke en Tarantino-udgave af Sliding Doors, selvom det lyder lidt som det, altså historie, der splitter sig i to, og to skæbner, man følger og sådan noget, bare med gangsters og luder og lommetyver det her. Nej, det er noget helt andet. Og for det andet,
så tager det detur over en time at nå til sin pointe. Og her mener jeg ikke den store afsløring i filmen, det der fantastiske shootout scene, som vi alle sammen kan huske, eller sådan noget. Nej, når jeg siger pointen, så mener jeg det øjeblik, hvor det går op for mig, hvorfor filmen blev lavet. Hvad er grunden til, at man har lavet den her historie? Det er det, jeg vil kalde aha-øjeblikket, og det falder sammen med noget, der sker i historien selvfølgelig. Men det er mere det der moment, hvor det går op for mig, hvad det hele har ledt op til. Men det er altså en time inde i filmen, som sagt, og det er lang tid. Normalt er jeg mere utålmodig med film, end jeg var med denne her. Der var et eller andet ved detour, der gjorde, at jeg følte pointen nok skulle komme. Men lur mig, om der ikke er mange, der vil begynde at skæve til uret, når den her film udspiller sig, simpelthen fordi de ikke rigtig kan se, hvad formålet med det hele er. Oh well, før vi når så langt til det der, til the big clue der, så udspiller detour sig som en relativt traditionel, moderne gangsterfilm. Vi ser den ene udgave af Harper, altså Road Trip Harper, kunne vi kalde ham. Han kører mod Las Vegas i en bil med Johnny, og Johnny der er sådan en gut, der viser sig at være på nippet til at gå amok hele tiden. Der hænger sådan en permanent følelse af fare over scenerne med Johnny. Det er ret ubehageligt. Og imens så kan Harper ikke helt få øjnene fra Cherry, som sidder på bagsædet, og vi fornemmer, at det også nok skal gå galt på et eller andet tidspunkt. Så det er den ene del af historien. Den anden del af historien, det er jo så ham, vi kan kalde hjemme Harper. Fordi man tror måske, at han bare får en stille dag derhjemme, men nej, det viser sig, at hjemme Harper også havner i problemer. Næsten lige så mange problemer, som Road Trip Harper gør. Og begge versioner af den her karakter bliver blandet ind i nogle meget uheldige ting. Mord, ubehagelige forbrydelser, tvivlsomme handlinger, alt den slags der. Tvivlsomme karakterer og sådan noget. Og for at understrege forbindelsen mellem de her historier, som filmen så fortæller sideløbende, og for at understrege kontrasten mellem dem også, så bruger filmen ofte split screen. Så simpelthen et billede deler sig i to, og vi ser noget fra den ene scene i den ene side, og den anden variation af karakteren der i den anden side. Men filmen er, samtidig laver den film også det der split screen på flere måder med tre billeder. Andre gange så gør den det med to billeder fra samme scene, så to folk sidder og snakker med hinanden, og så ser vi dem over for hinanden. Det er ikke så meget, altså det er ikke ofte, det er bare sådan af og til, hvor de lige dukker op, så det er ikke noget, der bliver irriterende. Men den bliver ved med sådan at understrege de her to vinkler på samme sag, og to måder at kigge på tingene på, og sådan noget i den stil der. Så denne her tur, vi er ude på med de her to karakterer henholdsvis, og den stil, filmen er fortalt i, gør det egentlig det hele meget sjovt, uden egentlig at være revolutionerende. Der er ikke sådan noget, der siger i de to, der siger, wow, det har jeg aldrig nogensinde set før, i hvert fald ikke i starten. Men mens jeg sidder og ser de der to historier udspille sig, så er det jo, jeg tænker, at ja, jeg hygger mig sådan set ret godt i filmens selskab, men hvad er pointen? Well, det er så det, man først får afsløret efter en times spilletid, godt og vel. Og det skal jeg selvfølgelig ikke afsløre her, det er klart. Apropos stilen, som filmen er fortalt i, og måske også stemningen, som den er fortalt i. Ja, den har den der Tarantino-gangsterstil, moderne gangsterstil. Men den har også noget andet. Fordi det her, det er ikke bare skæg og ballade med seje gutter og hotte tøser og slemme forbrydere og det der. Nej, filmen er faktisk ret mørk og dyster undervejs. Der er hints til det allerede fra start. Det første klip, vi ser i filmen, mens de første credits spiller, det er sådan en stripper, der sådan ensomt danser til en langsom sang. I sådan en stripklub, der virker helt tom. Det virker meget underligt. Det er Goldfrapp's Stranger sang. Det er den her, der lyder sådan her. Stranger, when you look at me, I'm strong as steel, light as day. Og bare lige for at få den anden del af historien med, så end credit-sangen er en ligeledes moody sang fra en, der hedder Aurora, som hedder Murder Song. Den lyder sådan her.
He holds the gun against my head. I close my eyes and bang, I'm dead. Hermed ikke sagt, at filmen er så deprimerende, som de to sange lyder, men de indikerer meget godt den sande natur. Fordi man skal ikke lade de der solbadede scener på åbne landeveje snyde en. Og man skal heller ikke lade de farvestrålende, neonbelyste stripklubber og Dito Las Vegas snyde sig. Nej, fordi det her, det er igen film noir. De viser jo et undervejs i filmen klip fra 1945 film noir-filmen Detour. Jeg må indrømme, den har jeg aldrig fået set. Jeg har lige læst plotbeskrivelsen på den. Det lød ikke umiddelbart, som om der var de store pointer i sammenfaldet mellem Detour fra 1945 og så den her Detour fra 2016, som vi sidder med nu. Så jeg tror ikke, det betyder så meget, at de spiller klip fra den i filmen. Andet end at Detour 2016 forsøger at vise sine film noir rødder ved at spille de her klip fra den gamle film. Men fidusen er, jo længere historien fortsætter, jo mørkere bliver den, jo mere dyster bliver den, selvom vi holder fast i de her solbeskinnede landeveje, som jeg nævnte. Men det er sådan ofte en spøjs slags mørke, som der er i Detour, fordi det er nogle gange skjult for karakteren helt præcis, hvor dyster historien er. De gør nogle forfærdelige ting med nogle katastrofale konsekvenser, men det er ikke altid, de er vidne til de konsekvenser. Eller bevidst om, hvad deres handlinger gør. Nogle gange er de bare videre i historien, og når ikke at se det kaos, de efterlader bag sig. Og samtidig ser vi som publikum konsekvenserne af deres handlinger, uden karaktererne ser dem. Og det synes jeg er meget interessant. Det giver sådan en underlig stil, hvor vi ved bedre end karaktererne hele tiden. Vi ved præcist, hvor meget shit de er ude i, uden at de helt selv er klar over det. Som sagt, pointen i filmen kommer i sidste ende. Men det er godt nok lidt af et gamble at køre så lang tid, før man viser sin kort. Filmen spiller sådan cirka, jeg tror det var 105 minutter, tror det var, en time og tre kvarter cirkus. Og altså en time går der, før den sådan helt viser, hvad det er, den er ude i. Og når det øjeblik indtræffer, hvor femøren falder, så sparker det virkelig gang i filmen, synes jeg, og så får alt i historien ligesom et nyt perspektiv. Og mens historien så fortsætter med de her nye informationer, så kan man ligesom gå tilbage i sit hoved og tænke på tidligere scener i filmen på en ny måde. Og jeg synes, det knæk, som historien tager, det gør Detour interessant. Måske ikke interessant nok for alle, det vil jeg blankt erkende. Nogen vil nok kede sig over de velkendte elementer, som mor, forræderi, narko og penge. Og nogen vil måske miste tålmodigheden og aldrig nå så langt, som at se, at der er mere guf i filmen, end som så. Men ja, jeg hang i hvert fald ved, så jeg opdagede det. Alt er lige, så vil jeg kalde Detour for en vellykket film med forbehold. Fordi det er altså for lang tid, og den er om at komme i gang. Og man kunne måske også have valgt noget mere interessant plot til at distrahere os med undervejs, indtil filmen viser sit sande ansigt. Alligevel så må jeg indrømme, at jeg var fanget nok af de her karakterer til at blive hængende og nyde deres selskab og deres forfærdelige skæbne. Og det er måske også nok på grund af det mørke, som jeg nævnte, der ligger i filmen, fordi det kan jeg virkelig godt lide. Den stemning, som filmen har, og specielt når det hele er overstået, den synes jeg var lidt svær at ryste af sig. Og det er jo altså en god ting. Jeg glæder mig faktisk til at se Detour anden gang, fordi jeg har fornemmelsen af, at det bliver en helt ny oplevelse, som giver det hele et ekstra lag. Og hvis en film kan lokke en på den måde, så har den jo gjort et eller andet rigtigt. Detour har VOD-premiere 30. januar i Skandinavien, der kan ses på iTunes, Blockbuster.dk, Viaplay, Google Play osv. Der er i skrivende stund ikke nogen DVD eller Blu-ray-dato på filmen.
Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.